Turn around. Laurits, professional abeholder. Nå, hvor er det sød. Vilma, professional hamsterfodrer. Hej alle sammen og hjerteligt velkommen tilbage til vores kanal. I dag der skal vi lave en Hvad vil du helst video. Det vil sige, at vi har skrevet 20 udfordringer ned i den her skål. Så trækker man 2, og så skal man vælge en af dem. Der er nogle rimelig hektiske nogen dernede i. Så se videoen helt til slut, for at se om vi bare ender med brækket arm og ben. Men i hvert fald, nyd videoen. Okay, for at afgøre, hvem der skal starte. Nu skal trække fra den hæslige skål. Slår vi sten, saks, papir. Klar vi med? Ja. Sten, saks, papir. Nu! Ej! Så blander vi lige. Lukker vi med øjnene. Trækker den første. Hvad bliver det? Nej. Tag et stykke slik. Nej. Ja. Det er løgn. Ja, det er overhovedet ikke løgn. Den anden skal give dig make-up på, men bestemmer selv, hvad det er for noget make-up. Hvad vælger du? Den er svær. Må jeg vælge begge dele? Nej. Altså, jeg skal give dig make-up på. Jeg tager et stykke slik. Ja, men tænk det nok. Okay, så Vilma har fået hentet sit stykke slik. Og Jeg valgte en jordbærslikkepind. Yeah, no shit, Sherlock. jeg kigger væk, lukker øjnene, tager den første, og det bliver tag græskardragten på resten af videoen. Ja, helt sikkert. Godhed, god joke. Og hvad er det her? Kild den anden i 30 sekunder. Nej. Så Vilma, klar til at blive kildet? Vi har lige trukket, der er sådan en ekstra seng hernede ud. Det kan I godt nok ikke lige se. Eller kan I? Jo, det kan I. Fordi ellers, så ender Vilma bare med at falde ned og ned til det øde. Så er du klar, Vilma? Ja. Så starter de 30 sekunder nu! Ja, kom her! Okay, nu er det 30 sekunder vist gået. Nå, nu skal Vilma vist til at trække. Nu er det en, to, Vilma. Ja. Kigger væk. Hvad bliver det? Spisen skal fuld mel. Den er slem. Den er slem. Og hvad er det der? Bøvsen. Den vil jeg gøre. Jeg er Hvad bøvs. bøvser du? Okay, så er det min tur. Så... det er sådan. Der. Er det 2? Nej, det er en. Okay. Hvad er det her? Hvad er det her? Spis en skefuld pomfritkrydderi. Hvis I ikke ved, hvad det er, så er der et billede af den lige nu. Jeg kan jo faktisk godt prøve her. En hel skefuld. Hvad er det her? Gå udenfor og råb, jeg elsker ost. Nej, det gør jeg 100%. Jeg går udenfor og råber, jeg elsker ost. Jeg elsker ost! For satan. Nej, kameraet! Okay, det var lidt pinligt. Men nu er det dig, Vilma. Ja. Kig væk. Nej, jeg ved det. Hvad skal du gøre? Lav vores profilbillede om. Det er jeg egentlig lidt bekymret for, om du bare vælger en hundelort eller sådan noget. Hvad bliver det? Nej. Ha' et stykke tørfoder i munden i 5 sekunder, mener jeg ikke 10 sekunder.
Til jer, der ikke ved, hvad tørfoder er, det er den mad, vores kat får. Det er kattemad. Det er egentlig ekstremt klamt. Så hvad vælger du? Vores profilbillede bliver lavet om. Så Vilma, hun har valgt det her billede af vores kat Tiger, da han var nærmest nyfødt. Ej, okay, det passer ikke. Men da han var lille, altså han var ikke mere end 2-3 måneder gammel. Så det skal være vores profilbillede den næste uge. Lige nu er det her billede, der er hvor os, der sidder nede på Tenerife, klar til at spise en pizza. Nu skal vi skifte det til Tiger. Vores lille elskende. Ja, er det fint størrelse? Ja, det er fint. Udfør og udgive. Bam. Så nu hvor du har ændret vores profilbillede, Vilma, Ja. hvilket I forresten kan scrolle ned og se, at vores profilbilleder er vores kat Tiger, så er det nu blevet min tur til at trække en udfordring. Slik på den andens fod. Ja. Nej, tak. Jeg har en fod klar. Hvad er det her? Spring over! Den vil jeg have. Let's go! Oh, bro. Jeg springer over din brud. Så er det dig. Vi blander. Ej, det er faktisk ret let over, jeg ved ikke slet ikke. Hvad får du? Vil noget fra den andens værelse. Nej! Jeg ved godt, hvad jeg vil vælge, Laurit. Spidsen skal fuld af ketchup. Jeg vil tage noget fra dit værelse. Og jeg ved godt, hvad jeg vil have. Nej, nej, nej! Ja! Mine lause klistermærker! Jeg vil have dem her. Jeg skal ikke reklame for mig selv. Tjek min kanal ud og link i beskrivelsen. Nej! Ikke mine klistermærker! Nej! Ja! Klistermærker! Man skal være glad for, hvad man får. Det er snyd. Jeg vil også have en hel masse lause klistermærker. Nej, det er mig der. Nej. Nej. Jeg lukker mine øjne. Hvad skal jeg? Ikke noget slemt, vel? Jeg har en koldbøtte. Jeg kan ikke finde ud af at lave en koldbøtte over. Yay! Fint, hvad er det her? Det her er fint. Nej. Leg med mig i 10 minutter. Jeg prøver at slå en koldbøtte. Men hvis du ikke kan, så skal du lege med mig i 10 minutter. Hvis jeg ikke godkender din koldbøtte, skal du lege med mig i 10 minutter. Så mig og Vilma, vi havde faktisk en mindre diskussion om, hvorvidt jeg havde lavet en koldbøtte eller ej. Men fordi at jeg er ældre end hende, og jeg er bedre til at argumentere, så endte jeg med at vinde diskussionen. Så jo, jeg lavede en koldbøtte. Jeg er ligeglad med, hvad I skriver i kommentaren. Det var en koldbøtte. Så nu er det Vilma. Nej. Vi må se, hvad der er tilbage, hva'? Ja. Kigger vi væk? Kun et glas vand. Det smager. I kan opfælde, hvis det er sådan en kæmpe glas vand. Ja. Ej, den her tyk. Kast vandballoner på den anden. Ja. Jeg vil kaste vandballoner på den anden. Advarsel. Følgende klip indeholder høje lyde. Hvis du gerne vil springe det over, så gå til tiden på skærmen nu. Nej, jeg er bange. Nej, jeg er bange ikke. Altså med... Det er rød. En lang pølse. Bare kast. Nej, det var
Du gjorde mig godt nok våd. Din lille prut. Nå, Du kan men selv være en prut. uanset hvad, så skal jeg trække, og altså, trække, der er 2 tilbage. Så vi læser den ene her. Og lav et træk med tiger. Lav et træk med vores kat. Den er skam ikke dårlig. Eller syng en julesang. Det er jo. Jeg vil nu helst vise jer et træk med tiger. Men må ikke der kører en julesang i baggrunden lige nu. Ud til tiger. Ja, op med sig, op med sig. Kom lige. Du skal flytte ben, tror jeg. Kom ind. Ja, op. Sådan. Dygtig. Lidt svært at se, men han står på 2 ben. Han står på 2 ben. Det var egentlig alt for den her video. Er det ikke rigtigt, Vilma? Ja. Jeg beklager, mit hår er lidt tjusket. Vilma, hun gjorde det vådt.